Det her er Metallica. Verdens største metalband. Med foreløbig 120 millioner solgte albums, 9 Grammy'er, en plads i Rock'n'Roll Hall of Fame og mere end 2.000 koncerter på CD. Men hvis det ikke havde været for ham her, så var intet af det sket. Lars Ulrich, trommeslager og stifter af Metallica, og Danmarks ubestridt største rockstjerne nogensinde. Men han er ikke kun manden bag trommerne. Han er også den strategiske mastermind bag hele Metallica-maskinen, der nu ruller afsted på sit 37. år. Lige nu er Metallica midt i deres 8. verdensturné. Denne gang i forbindelse med udgivelsen af deres seneste studiealbum, Hardwired to Self-Destruct. Jeg har eksklusivt fået lov til at komme ombord på Metallica-toget, og er steget på i Edmonton i Canada, hvor Metallica afslutter deres nordamerikanske turné. Bare lige for at få et lille indblik i, hvordan det er at være Lars Ulrich i 24 timer. Nothing to see here. Move on. Sådan. Så er vi kommet. Tak. Ja. Tak, Edmonton, for helvede. Kan du se, hvor mange mennesker Tak, der? tak. De er jo helt sindssygt. Nå, der er 3. De står deroppe, mand. Vi elsker jer for helvede, mand. Hold on. Se dig. Lige måde, mand. Kom så, hvad fanden laver du her? Velkommen til Edmonton. Jamen, tak. Jeg har aldrig været i Edmonton før. Har du været før? Jeg har været før, men jeg tror også, jeg er den eneste dansker, der nogensinde har været før. Jeg tror, I er nummer 2 og 3 danskere. Og vi har været her i hvert fald 15 gange, tror jeg. Så det er første gang, vi har spillet udendørs her i Edmonton. Og der er sold out i aften. Ja, og 55.000. Cool, nok. Og så 3 danskere. Ja! Og 3 danskere. Woo! 3 Danes in Edmonton. We're making a TV show. Okay. Altså, hvad plejer du at gøre, når du ankommer? Fordi det er jo et nyt sted. Jamen, altså, ham der går der, det er ham, jeg plejer at følge efter. Det er der, vi skal senere. Det er der, vi skal have massage. Der er kokosoliefest derinde. Så er det dressing room. Der. Okay. Der kan du gå ind. Så gør jeg det. Så venter I lige. Jeg venter bare. Det er cool. Hyggeligt at se jer. Godt at se dig, mand. Ja. Tak fordi I må komme. Ja, selvfølgelig. Det mangler bare. Du kan se der her på den der klistermærke der, så står der Truck 13. Det betyder jo så, at der i hvert fald er minimum 13 lastbiler herude på parkeringspladsen, der bare kører det her gear rundt. Jeg kan godt tænke mig at vide, om der er 2 scener, eller om der er 3 scener, som hele tiden skifter, så man er klar til at være klar i den næste by, og i den næste by, og i den næste by, osv. Så på 35 år i træk. Det er fandme vildt. Hvad skal der ske nu? Nu skal vi lave meet and greet. Anybody been to Denmark? No. Does anybody know what Denmark is? Yes. Okay. What does the flag look like? Red and white. Exakt. Red and white. Very good. You know what you say? What you say after red and white? You say Danish dynamite. Det er sindssygt der. Hvor meget skal jeg se, hvor glade folk bliver. How do you say pull in Danish? Hiv. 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 Yeah. Okay. Yeah, really. Ja, I love you. Look at that. Got a whole crew here. Voila. Hey guys. All right. hvor mange meet and greets har du lavet gennem tiden? Måske 1000 stykker. Rolling Stones for eksempel, ikke? De kommer jo ind, så tager det 10 sekunder, så er det ude igen, fordi folk bare står legnet og på pletter i gulvet, ikke? Hvor de bare skal stå. Altså det her, det er jo det, man vil kalde super duper service, altså. Fortæl dig en ting, det har vi faktisk også gjort, da vi opvarmede for Rolling Stones i 2005. San Francisco, eller sådan, i San Francisco, i 2005, november 2005, der blev der også, det spurgte de, om vi ville have et billede med dem. Og så skulle vi vente faktisk i en tunnel, on the way, på vej op til scenen, ligesom den her tunnel her. Og så stod vi her, og stod i 4, og så kom der en... Så stod I 4 Metallica og ventede? Så stod vi og ventede, og så kom der en assistent ind og sagde, at de kommer om 5-10 minutter og tager et billede, og så går hurtigt videre. Og så stod vi og ventede, og så kom de. Jeg tror ikke, de nåede at stoppe. De kom gående, og så lige da de stod foran os, så tog de et billede, og så gik de videre. Nej, og så assistenten bagefter kom så over og sagde, at hvis Mick Jagger approver billedet, så sender de en kopi til os.
kæft, hvor er det sjovt, mand. Take that with you. Ja, det er okay. Nå, men så går vi videre. Kæft, hvor er det sjovt. Skal du, hvad skal du nu? Skal du lave noget Jeg tror lige, jeg skal lave en hurtig, promo. Hello, Texas. Lars Ulrich hitting you here. Hey, everyone, it's Zildjian. Lars Ulrich here. Du skriver under på et lån. Breeze New House. Det er jeres flybilletter hjem i morgen. Nå, for Så vi skal sørge for, at det er helt cool. Og det er noget, så vi kan flyve med jer, eller hvad? Ja. Genialt. Altså, så skal vi sgu ikke, det skal vi ikke lave sjov. Hvad skal du op og... Jeg skal lige varme lidt op, du. Altså, vi har... Gør du det? Ja. Så jeg tager lige 10 minutter på sådan en treadmill. Så det gør du i 10 minutter, og så spiser du? Ja, jeg plejer nu... Vi kommer lidt sent i dag, fordi der er så meget trafik, men vi plejer at... Der er sådan lige lidt gang i den her. Det plejer at være lidt mere afslappet backstage. Har du dit løbetøj med? Nej, men jeg skulle bare smide skjorten. Nej, det skal jeg så ikke, men... Det må du godt. Det er da godt, Det er ikke noget, der gør mig bange. Men så skal du det, og så skal du massage. Ja. Og så gå i tuning room. Ja. Alt det på en time. Ja, det er vi sagtens. Tag dit grej på. Vi ses om 5 minutter. Jeg skal lige ud i merchandise-shoppen. Okay. Det fede er, at den fylder ikke så meget håndbagage i sin lufthavn, den her, vel? Hvor mange rounds tager du? Ja. Jamen, jeg tager lige... Det er bare lige at få i gang i blodomløbet og så videre. Er du den eneste i bandet, der bruger den her? Ja. Lige efter koncerten. Altså, der skal vi jo nærmest sidde ude i din bil. Ja, det hedder en runner. Altså, det er sådan baseret på den gamle Elvis Has Left the Building. Inden du sætter lyset op inde i stadion, så er vi allerede på vej ud til lufthavnen. Du er rent lidt i vagabunden her. Ja, kom så. Kom så. Rødbedeburger, værsgo. Så Roquefort, cheese. Hvem arrangerer alt det her? Ja, det er en kok, der laver, men... Vi har en kok, der hedder Simon, der rejser rundt med os. Okay. Men har I på et tidspunkt sagt, det er det her, vi vil have at spise? Og så laver han det ud for det? Jeg kan godt lide at spise kylling, inden jeg går på scenen, så jeg kan godt... Og jeg elsker de her rødbedeburgers, de er rigtig gode. I gamle dage har I ikke siddet og spist rødbedeburger på det her tidspunkt? Der var det mest... hvad? Spiser I sammen nu? Ofte vi for eksempel, vi bor i den by, vi spiller i. I mandags i Vancouver spillede vi, og så gik vi alle sammen på restaurant bagefter, og vi havde alle supportbandsene, Avenged Sevenfold og Gojira kom og spiste med, og vi havde sådan hyggemåltid på en restaurant til 3-4 om morgenen. Jeg synes, det var rigtig cool. Ej, hvor hyggeligt, mand. Ja. Må jeg høre? Det er rigtig hyggeligt, men jeg vil lige tage videre og lige gå ind og få min arm lidt varmet op og massage. I kan godt komme ind. Hvis du har lyst til at sidde og spise, kan du sidde her. Jeg har lige nede i massagerummet, hvis du har lyst til at komme ned. Jeg er helt seriøst. Jeg spiser resten af det her. Må jeg det? Det må du meget gerne. Jeg spiser. Der er ikke noget tilbage, hvis du har tænkt dig at komme tilbage. Okay. For det smager eddermame godt. Kom ind med olien om lidt. Lars? Jeg sidder der. Hallo? Jeg har lige taget kokosolien frem. Jamen, jeg sidder og venter på dig. Skal jeg? Nu går du i tuning room. Ja. Så mødes I alle 4 derinde? Ja. Vi tjekker ind med hinanden, hvordan har alle. Fordi altså, så du kan mærke, at vi løber alle sammen i forskellige retninger. Ja, fordi jeg har ikke set det sammen her. Det er bare sådan noget, wow, kom ind ad døren. Og du løb til højre, og nogen til venstre, og Kirk lige ud, og altså, du ved, sådan helt bananer som skolde skider, eller hvad man siger, ikke? At det er ret vildt. Ja, men nu går vi så ind i tuning-rummet og begynder så at sådan tjekke ind med hinanden og begynder at blive et band. Det er sgu meget fascinerende. Gør det. Okay. Vi skal ikke holde dig mere. Du har et arbejde. Så skal det snart blive koncert. Det er så... Prøv at se, mand. Det har rundt regnet 4 minutter eller sådan noget, ikke det? Prøv at se. Jamen, De står alle sammen og men prøv, venter. jeg er mere nervøs, end du er, tror jeg. Jeg stod bare her, da du lige ved orden, det du skulle ordne. Så begyndte jeg at få sommerfugle i maven på dit vej. Ja, men altså, det er det bedste. Der er 55.000 her, der står og venter. Kom så. Hvad er du? Du er ikke nervøs. Men er der... Mere sådan, det er ikke så nervøst, det er mere sådan, lad os få noget gang i den. Har du nogensinde prøvet et eller andet gig
hvor du er på vej op, så er der et eller andet, der er fucket helt op, eller der er sket et eller andet undervejs. Det er lidt mareridtet, det der med, at altså nu er vi i en nedtællingsfase. Pludselig kan man lige få sådan 1 sekund, hvor oh shit, nogle gange har jeg nogle drømme om, så kommer der op og sætter mig ned og ikke kan nå trommerne. Trommerne står for langt væk. Eller at trommestikkerne er lavet af gummi. Ej! Og så i slow motion, så begynder det sådan, og så kan man se trommestikkerne sådan i bedste andre. Så afslag, det er helt mørkt. Nu skal jeg lige have den anden hat på. Hvorfor det er vigtigt? Det er bare, så skal det er min Lucky hat? yndlingshat, ja. Det er Lucky hat? Ja. Nej, det er det, der vil fuck op. Det er også det, der er din Lucky hat. Nu skal vi fandme. God fornøjelse, fandme. Tak. Jeg glæder mig. Nu skal vi. God fornøjelse. Så? Holder du ud? Jeg prøver. Jeg gør, hvad jeg kan. Nå, skal du have en krammer? Skal du lige have en krammer? Skal du have en midtsæt-krammer? Hvordan er det? Altså, er det godt, rigtig godt. Mellemcrowden? Ja, det er rigtig godt. Der er rigtig godt gang i den. Det er fedt. Hvis vi fortsætter på den her måde, så bliver vi snart professionelle. Hele holdet. Så begynder jeg at kunne tjene penge på Ja, det? men altså, jeg tror, det er lige før, vi kan gå ud af... Altså, og droppe dagjobbene og gå væk fra en amatør. Og så bare simpelthen begynde at spille musik, eller... Altså, full time snart. Ja. Så det vil jeg glæde mig til. Metallica fucking rush you, and we will see you very soon. Thank you! Og så? Okay, jamen så er Edmonton blevet rocket igennem. Skide, hvem der lå for? Er du sindssyg, mand? Du kunne ikke se de forreste rækker, kunne du det? Hvad siger du? Kunne du se de forreste rækker? Nej, det kan du ikke helt rigtigt. Men det var... Og se, hvad der foregår. Det var eddermame rowdy, mand. Altså, det var virkelig, virkelig vildt. Det var... Altså, det var sådan en stor energiudladning, de der fans skulle af, men det var fuldstændig sindssygt, altså. Jamen, det var altså på en meget fed måde. Ja. Men først lige i starten stod jeg og tænkte, okay, det her, det er næsten for crazy. Op på scenen er faktisk et af de mest... på engelsk vil jeg bruge ordet safe. Fordi der er ikke nogen, der... Der er ikke nogen, der tekster mig, der er ikke nogen, der ringer, der er ikke nogen, der prikker mig på skulderen og spørger lige, og jeg skal ikke lige her, eller kan lige sige goddag til den, altså sidder deroppe, der styrer det hele selv faktisk, kan sidde og kigge sådan lidt på lysshowet og... Tænker man noget, når man sidder og spiller? Og det gør du, så du observerer alle mulige ting, altså lys, lyd. Jeg sidder og tænker på, hvor jeg er i nummeret. Jeg sidder og tænker på, om det er andet vers eller tredje vers. Sidder og prøver at huske på, om hvad der sker, eller om det ene, der sker, eller det andet sker, eller whatever. Men altså, nogle gange, når man virkelig kommer i øjeblikket, og du spiller musik med 3 andre mennesker, og deler det med 50-60.000 andre, så er det virkelig det perfekte moment, hvor både band og publikum bliver ligesom et. Noget helt andet, Lars. Hvis vi ikke sad her nu, ikke? Altså hvis Theis, fotografen, og jeg ikke sad i bilen, hvad vil du så gøre nu? Altså, hvad vil... Tekste. Tekste simpelthen? Ja. Hvad vil du tekste, fruen, eller? Jamen, jeg tekster fruen, børnene. Men til gengæld, det er det, jeg må tage med mig fra i aften, ikke? Udover, det var en fantastisk koncert. Og det siger jeg kun fordi, jeg sidder her i din bil og ville være lost, hvis det var, du smed mig ud, og jeg sagde noget andet. Men det er også den organisme, det der setup, I har kørende er, ikke? Altså, hvor mange mennesker er I? Det er et par hundrede. Par hundrede mennesker? Der kører rundt, ja. Og vi har jo 2
Vi har 2 setups, så det vi spillede på i Vancouver i forgårs, det var ikke det samme, som vi spillede i dag. Men du kan vel navne på alle Så 200, ikke? Inden vi rammer lufthavnen, runder bandet et lokalt lufthavnshotel, hvor de får sig et hurtigt bad, og derefter ud i det ventende privatfly, og så ellers hjem til San Francisco. Jeg vil gerne hjem og finde en varm seng, ikke? Og Efter en lang dag på kontoret, ja, en absurd lang dag. 3 danskere i Edmonton. 3 danskere i Edmonton. Det skal din næste bog hedde. Tak for turen. Jamen selvfølgelig. Det manglede sgu da bare. Jeg vil sige, man er lidt Thank ballet. you. Thank you for a smooth ride. Take care. There's still okay. Men skal vi... Men altså, hvad med Vi går i byen og drikker os ned. Nej. nu? Jeg skal tage lige en nightcap ind i San Francisco. Nej, jeg skal sove. Hvad med, at I kommer ud og ser studiet i morgen? Måske lige svinger forbi HQ? Aftalen. Skal jeg lige vise jer studiet? Det er jo mange ting. Okay. Aftalen. Skal vi se det? Ses i morgen. Det var hyggeligt. Det var rigtig hyggeligt. Tak for turen. Hej. Så godt. Hej. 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 Hey. Vi har jo sovet her i nat, jo. Okay, hyggeligt. Og hvad vil du have normalt gjort, Lars? Vil du tage herned? Jeg vil sige, at det sidste sted i the Greater San Francisco Bay Area, hvor jeg vil være i dag, vil være her. Så det er kun fordi, at der er dansk besøg. Ja, tak. Okay. I dag vil jeg tage en meget afslappet dag. Drejer sig mest rundt om børnene. Men jeg tror, at min midterste dreng er derinde, fordi han har sommerjob hernede. Hej, hvor hyggeligt. Hvad laver han hernede? Jamen, han putter CD'er i konvolutter og packaging og så videre. Ja, fordi det her, det er jo det, der i daglig tale hedder Metallica Headquarters, ikke? HQ, ja. HQ. Ja. Hende, der styrer bygningen, hun har været her i over 20 år. Du bliver nødt til at have en eller anden måde, at det ligesom er sat op på, som fungerer. Ja. Som en... Altså, vi prøver at lave det så uformelt som muligt, og vi bruger ikke ordet business, og vi bruger ikke ordet forretning, men altså, man bliver også nødt til... Du kan jo ikke... Det er det jo, Lars. Det er jo en kæmpe motherfucking multi-billion dollar business. Det jeg vil sige, du kan jo ikke, altså, du kan ikke nægte, at det, altså, de ting er der. Og der er jo en, der skal ligesom være sådan småansvarlig for det. Så det er desværre mig. Småansvarlig. Direktør er den også. Nå, men viser du rundt? Jeg går bare Jamen, som om. altså, Jeg går bare som om. jamen, okay, så- Jeg bor her. Her spise bord. Ja, tak. Det er sådan en ejendomsmægleren, der viser frem. Dagligstuen. Jeg tror, det i dag er måske den 5. gang, jeg er i den her bygning i år. Nej, det er nok lidt overdrevet, men altså, der sker jo ikke så meget. Nej. Vi øvede, inden vi gik i gang i januar, øvede vi i 2-3 dage, men vi har ikke øvet siden. Det er 8 måneder siden. Det er meget vildt, ikke? Altså på dansk, man kalder kontrolrum, altså control room, og det er sådan altså ground zero herinde. Så det er så herinde, som vi skriver og laver sange. Hvor mange trommesæt har du opmagasineret? Jeg samler ikke på trommer på den måde. De har virkelig genial samling af guitar, og den her Les Paul fra 1958, som Jimmy Page kiggede på en dag i 1978, eller et eller andet, som Jimi Hendrix var inde i det samme rum som, eller, altså alt det der, det gør jeg slet ikke op i på den måde. Men altså det her, det er faktisk forhold til at se, vi har alle... Altså, flagene ja, og... vi elsker altså samle flag. Men det så her, det er vores sådan crew room herinde. Og det er altså sådan et værksted, ikke? Ja. Og der er sådan et værktøj, det her, vi har nogle katte, der bor her. Men det kan jeg se, fordi jeg tænker... HQ-katte, ja. Hvor mange er der? Der er 2. Det der krasse træ, det er jo sindssygt. Det er jo insane. Altså, man skulle tro, det er tiger i holdt. Det er sådan en mini-zoo. Jeg har bare tænkt mig, at inden Theis og jeg, vi skal tilbage til Danmark. Ja, og det du hører bliver her, ikke? Ja. Så havde jeg bare lige tænkt mig, at vi skulle snakke om hele Danmarks ting. Du har boet i USA i snart 40 år eller sådan noget, ikke? Og jeg flyttede til USA i 1980, så det er 37 år siden.
Og du er stadigvæk dansk pas, hvilket betyder, at du er så dansk statsborger. Jeg er dansk statsborger. Ja. Kun dansk statsborger. Men nu har du boet her næsten 40 år. Altså, og dit liv er jo her, dine børn er her, din kone er her og alle de her ting. Hvorfor er det, du bliver ved med at holde fast i det danske? Hvis du er dansk, så er du altid dansk. Altså, det er jo ikke noget, du tjekker ud af på den måde. Det er jo ikke noget, du vender ryggen mod eller går fra på den måde. Altså, når jeg rejser verden rundt, enten med min familie eller med Metallica, så føler jeg mig dansk. Ser verden gennem danske øjne og dansk udsyn. Jeg har aldrig kommet i nærheden et sted inde i mit hoved, hvor jeg havde tænkt på at ændre det. Kunne du nogensinde overveje at flytte hjem? Ja. Okay. Det skulle jeg bestemt, ja. Min kone, Jessica, er helt vild med Danmark. Og så det betyder meget, at når du kigger sådan ind i fremtiden. Altså hun elsker Danmark. Ikke kun lige så meget som mig, men på en anden måde. Altså hun føler, at der er en harmoni. Men har du så tænkt over, hvad du skulle lave i Danmark? På et eller andet tidspunkt, altså begynder det jo at gå. Måske spiller vi færre jobs, og altså, jeg ved ikke det der med at trække sig tilbage, eller gå på pension, eller alt det der. Så, altså, jeg ved ikke, om vi holder op. Jeg tror, vi tager nogle længere ophold i Danmark. Og så det der med, hvad skal vi lave i Danmark? Altså, der er ingen shortage af ting at tage sig af. Altså, Metallica tager faktisk 100% af min tid andet end familien. Så hvis Metallica på et eller andet tidspunkt sådan kører det langsommere eller holder op, altså, der er nok at tage sig af, det er helt sikkert. Og Lars, her til sidst, for 1,5 måneds tid siden, der er i San Francisco, har spillet et job, der er en dansk delegation. Kronprinsen er en del af den danske delegation. Jeps. Og så sker der et eller andet i løbet af aftenen, du ikke var klar over, hvad der sker, ikke? Ja. Hvad er det, der sker? Det er altså sådan et gathering af Danish forretningsfolk og leaders og CEOs og så videre, og jeg blev inviteret til at være med. Og så efter hovedretten, så var der tale. Og så rejste kronprinsen sig op og begyndte at snakke om en speciel dansker i rummet, som havde et specielt talent. Og jeg begyndte sådan rigtig at blive engageret. Hvem snakker han om? Og det er nok ham, der styrer Lego, eller den ene eller den anden. Og så videre. Pludselig, pum. Shit, han snakker om mig. Og det var jo lidt uformelt. Og det var rigtig dansk på den måde. Det er jo det allerfedeste. Og så ned i lommen, og så videre. Og så ridderkorset. Så får du simpelthen ridderkorset? Ja. Hvad fanden tænker du der? Altså, jeg tænkte, hvor cool det var, hvor stolt jeg var, hvor glad jeg var for det. Som jeg siger, 50 danskere, som var rigtig imødekommende og venlige og hyggelige, og altså, gav mig en hel masse kærlighed. Og så kom ridderkorset op af kronprinsens lomme, og så satte han det på min jakke. Og så stod jeg der sådan lidt misty-eyed. Ja, for du blev rørt, gjorde du ikke det? Utrolig rørt, jo. Det var rigtig cool. Jeg er stolt af, hvor jeg kommer fra, og det er ikke noget, som kommer til USA og bliver succesfuld og så videre, så Danmark. Altså, jeg har jo altid holdt det meget på det rene med, hvor jeg kommer fra. Og det er en stor del af, hvem jeg er og hvad jeg er. Mm. Og det er ikke noget, som på noget tidspunkt ændrer sig. Prøv at vi skal med et fly nu. Du skal ikke. Du skal blive. Det har været en udsøgt fornøjelse, Lars, på alle tænkelige planer. Men prøv at høre, I er velkomne. Tak. Anytime, og så kan vi fortsætte med 3 Danish guys in Edmonton, in San Francisco and Oakland, ja, at HQ. Jeg har aldrig været i Japan, så kan vi også lave 3 Danes in Japan. Anytime. En dag på kontoret med 3 Danish guys. Okay, ja. Det var hyggeligt. 24 helt almindelige timer på kontoret for Lars Ulrich er nu overstået. Jeg tager udmattet hjem til Danmark, imens Lars og resten af Metallica holder en 10-dages turnépause, før de så fortsætter verdensturnéen og kommer til Danmark den 2. september i Royal Arena i København, og næste år i foråret kommer tilbage til Danmark, nærmere bestemt Boksen i Herning. Nu vil jeg så prøve at få lidt ro i hovedet og få alle indtrykkene til at bundfælde sig lidt. Så jeg prøver at få en lur tilbage på række 57 i flyet hjem. Og måske også drømme bare en lille smule om livet som rockstjerne oven på de sidste 24 timer med Lars Ulrich.